Denne meditation er en meditation på åndedrættet. Fokus er her på at observere og undersøge åndedrættet præcis som det er. Som den helt naturlige proces, der sker hele tiden. Helt uden at du behøver at gøre noget. Så start med at finde dig godt til rette på det underlag, du sidder på eller ligger på. Og sørg for, at du sidder eller ligger så behageligt som muligt. Mærk efter, om der er noget tøj, der strammer eller noget, der spænder, så retter du det til. Sådan at du kan sidde eller ligge et stykke tid herfra, uden at behøve at flytte på noget. Og luk nu øjnene og start med at tage en række dybe vejrtrækninger, hvor du kommer helt ned i maven, så langt som det kan lade sig gøre. Vi har lidt en tendens til at trække vejret i vores brystkasse og ikke komme ordentligt ned i maven. Så nu vil jeg bede dig om at have fokus på at komme helt ned i maven med dine vejrtrækninger. Og så vidt muligt forsøg at slippe eventuelle spændinger, der måtte være omkring vejrtrækningen. Og kom så langt ned i maven, som det kan lade sig gøre, uden at det bliver ubehageligt for dig. Og prøv på samme tid at være nysgerrig og observerende på din naturlige grænse for den her vejrtrækning. Og ligesom du trækker vejret ind så langt det kan lade sig gøre, så sørg for, at du ved din udånding får så meget luft med ud, som det kan lade sig gøre, uden at det bliver ubehageligt. Få fornemmelsen af, at du nærmest presser luften ud af kroppen. Det er okay, hvis der kommer lidt lyd på i processen. Det er sådan, jo mere gammel luft vi får ud med vores udånding, jo mere plads er der til ny og frisk luft, som vi kan trække ind med vores indånding. Og tag nu de sidste 3 dybe vejrtrækninger. Og ved den sidste udånding, så lader du bare åndedrættet finde sit helt naturlige leje, hvor det ligger, uden at du skal gøre noget for det. Og når åndedrættet på den her måde finder sit naturlige leje, så observer med nysgerrighed, hvor det placerer sig. Og mærk nu, hvordan du for hver udånding ligesom synker dybere og dybere ned i det underlag, du ligger eller sidder på. Og lige så stille bliver mere og mere afslappet. Og giv slip på tanken om, at du med den her øvelse skal præstere noget bestemt. Eller opnå noget bestemt. Bare giv helt slip på den slags tanker og tillad dig selv bare lige nu at være til stede. Være nærværende og være opmærksom på det, der sker helt naturligt. Lige her og lige nu. Og tillad dig selv at opleve det med nysgerrighed, uden at fordømme det og uden at have noget særligt for. Og læg mærke til det naturlige åndedræt, præcis som det er.
uden at forsøge at kontrollere det, uden at skulle have det på en bestemt måde. Det er lige præcis sådan, som det skal være. Og mærk, hvordan hele din krop bliver stadig mere og mere afslappet i takt med dit åndedræt. For hver indånding og hver udånding. Alle dele af din krop. Og når du på forskellige tidspunkter i løbet af øvelsen oplever, at din opmærksomhed er vandret ud i tanker, det kan være tanker om planlægning, det kan være dagdrømme, det kan være helt andre tanker. Når du opdager det, så registrer bare med venlighed og med accept, at din opmærksomhed vandrer ud i tanker. Uden at skulle dømme det, uden at opleve, at du har gjort noget forkert. Der er ikke tale om nogen fejl, det er bare den måde, vores sind helt naturligt fungerer på. Så hver gang det sker, så læg bare mærke til det, og ret roligt din opmærksomhed tilbage til dit åndedræt. Registrer hver eneste vejrtrækning som unik, og som forskellig fra andre vejrtrækninger. Du behøver ikke kunne definere forskellene på de forskellige vejrtrækninger. Men bare giv dig selv lov til med dine sanser at registrere hver eneste vejrtrækning præcis som den er. Med nysgerrighed, som om det var allerførste gang du oplevede dit vejrtrækning. Og fokuser nu din opmærksomhed til fornemmelsen af åndedrættet, bare lige omkring næsen. Hvor du kan mærke den varme luft, der siver ud ved hver udånding. Og den lidt køligere og lidt måske friskere luft, som du trækker ind ved hver indånding. Prøv at få fornemmelsen af en forskel ved udånding og indånding. Igen behøver du ikke at kunne definere forskellen, du behøver ikke at kunne forklare den. Men bare med dine sanser opleve det præcis som det er. Og flyt opmærksomheden videre til fornemmelsen af dit åndedræt omkring brystkassen. Brystkassen, der hæver og sænker sig i takt med dit åndedræt. Hvor du kan mærke, at den hæver sig ved hver indånding. Ligesom roligt falder på plads og sænker sig igen ved hver udånding. Læg mærke til den her proces, der også bare sker helt naturligt. Du behøver slet ikke gøre noget for det. Kroppen gør det af sig selv. Og undersøg det med nysgerrighed. Og når du igen på et tidspunkt bliver opmærksom på, at din opmærksomhed er vandret ud i tanker, måske tanker om noget du skal, måske tanker om fortiden, måske tanker om at være her i den her øvelse lige nu,
Uanset hvad det er for tanker, så bare igen registrer, at din opmærksomhed vandrer ud i tanker. Og vend den så blidt tilbage til din vejrtrækning. Lige nu med fokus på brystkassen, der hæver og sænker sig i takt med dit åndedræt. Og flyt opmærksomheden videre til fornemmelsen omkring maven, hvor du kan mærke, at maveskindet spiler sig en lille smule ud ved hver indånding, og flader roligt ud igen ved hver udånding. Og hvis du kan mærke, at der måske er spændinger omkring maven, så vil du måske få fornemmelsen af, at de slippes en lille smule ved hver udånding, så at du kan trække vejret frit og bare lade maven udføre sine helt naturlige bevægelser. Og undersøg den fornemmelse. Og søg igen hen til oplevelsen af hver eneste vejrtrækning som unik. Det kan måske sammenlignes lidt med snefnug eller blade i vinden, hvor de alle sammen ligner hinanden rigtig, rigtig meget. Men når man undersøger dem nærmere, vil man kunne opleve helt små forskelle, som netop gør dem unikke hver især. Og undersøg det samme med dine vejrtrækninger. Undersøg hver eneste, som lige præcis den vejrtrækning, det er lige nu og lige her. Og giv nu dig selv mulighed for at blive helt bevidst om, hvor du mærker dit åndedræt tydeligst. Når du breder opmærksomheden ud til hele kroppen, hvor i kroppen påkalder din vejrtrækning sig som mest opmærksomhed? Lige nu. Er det ved næsen, hvor du kan mærke den kølige luft, du trækker ind ved indåndingen, og den lidt varmere luft, der kommer ud ved din udånding? Eller er det ved brystkassen, der hæver og sænker sig? Eller er det ved maven og de fornemmelser og bevægelser, du kan mærke der? Prøv at undersøge, hvor du mærker det tydeligst. Og tillad sig hele din opmærksomhed at være fokuseret på netop den fornemmelse. Den, der påkalder sig mest opmærksomhed. Med åbenhed, med nysgerrighed. Og igen som om du oplever det for allerførste gang. Du kan også være undersøgende på, om det hele tiden er samme sted, der påkalder sig mest opmærksomhed. Eller om det måske skifter. Igen så oplev det uden at dømme det. Uden at skulle gøre noget ved vejrtrækningen. Bare læg mærke til, hvordan det føles fra øjeblik til øjeblik. Og hvor du mærker det tydeligst. Og når du igen indimellem vil opdage, at din opmærksomhed er vandret ud i tanker, så registrer det igen, mind dig selv om, der ikke er tale om en fejl. Og vend så blidt opmærksomheden tilbage til at være fokuseret på din vejrtrækning, og der hvor du lige nu mærker det tydeligst. Undersøg fornemmelsen, der hvor du mærker det tydeligst.
Undersøg om det er en fornemmelse, der bliver ved med at være den samme, eller om det måske er tale om skiftende fornemmelser. Fra øjeblik til øjeblik. Og tillad nu opmærksomheden at brede sig fra at have været fokuseret på et område, hvor du har mærket åndedrættet tydeligst, til at brede sig ud i hele kroppen som helhed. Måske kan du få fat i fornemmelsen af, at du trækker vejret med hele kroppen. Læg mærke til de bevægelser, der er i hele kroppen på én gang. Læg mærke til bevægelser, fornemmelser i hele kroppen, når du trækker vejret ind, og når du ånder ud. Alle fornemmelser vil være indånding og vil være udånding. Og tillad dig selv bare lige at observere det her et øjeblik, og være fuldstændig til stede med de fornemmelser, du mærker i kroppen, med åbenhed og med nysgerrighed. Og når du er klar til det, så må du gerne lige så stille åbne øjnene og vende tilbage til rummet.